Jeg skal over til politistationen nu for at indgive 2 politiklager. Eller politianmeldelser hedder det. Fordi jeg føler, at jeg er blevet uretfærdigt behandlet. De har kommet med nogle anklager, som ikke passer. Liban Abdul mistede for nylig sit arbejde som hjemmeplejer i Odense Kommune. Odense Kommune, de vil gerne have lov på den her sag hurtigst muligt. Og de har brug for et Sønderbuk. Og det er Sønderbuk af mig. Han var ellers glad for sit arbejde. Jeg kan godt lide at hjælpe mennesker. Det er også derfor, at jeg arbejder i hjemplejen. Han fik jobbet kort efter endte eksamen på Nordfyns Gymnasium. Og blev så glad for det, at han nu har valgt at tage sit arbejdsliv den vej. Så her til sommer, der skal jeg begynde på sygeplejerskeuddannelsen. Men for nylig blev der altså gjort et mistænkeligt fund af et hvidt pulver og et såkaldt snifferør i en af Aftengruppe Nords biler. Hvad fanden? I har ikke engang hørt min side af historien, for I bare vælger politiet mellem og gør et stort sag ud af det her. I skal lige høre, hvad jeg har at sige. For selvom Liban Abdul var den sidste i bilen før fundet, så var der både før og efter vagten andre kolleger i bilen, som skulle hentes og sættes af. Af en mailkorrespondance fremgår det desuden, at Fyns Politi efter fundet undersøgte bilen med narkohunde, men ikke fandt nogen stoffer. Alligevel bliver Liban Abdul suspenderet og kaldt til en tjenstlig samtale på grund af fund af narkotika. Hvordan kan hun blive ved med at sige, at der skulle være narkotika i bilen, når de lige har sagt, at der ikke er narkotika i bilen? Men fundet af snifferør er desværre ikke unikt for hjemmeplejen i Odense. 3 uger forinden gjorde man en anden opdagelse. En ærgerlig sag har også ramt Odense Kommunes hjemmepleje, der er fundet kokain i en af hjemmeplejens biler. I Liban Abduls sag kan hjemmeplejen dog ikke dokumentere, at snifferøret er Liban Abduls, fordi der var passagerer i bilen både før og efter vagten. Det anerkender hjemmeplejen selv. Med andre ord, vi har ingen sag pt. Den første sag, hvor man finder noget kokain i bilerne, der bliver ingen kaldt til samtale. Selvom der er fundet noget narkotika, hårde stoffer, som er blevet bekræftet af politiet. Men i mit tilfælde, hvor Fyns Politi siger, at der ikke har været noget narkotika i bilen, der kalder man mig med det samme til samtale og suspenderer mig. Men det forhold, at snifferøret lå på førersædet, bestyrker omvendt mistanken og får hjemmeplejen til at opretholde suspenderingen. Der følte jeg allerede, okay, man prøver at give mig skylden for det, altså. Hvad kan jeg gøre? Og derfor har Liban Abdul altså valgt at politianmelde Odense Kommune for æreskrænkelser. Det, der pisser mig af, det er, at de siger til mig, at der er stoffer i bilerne hele tiden, når der ikke har været et eneste spor af narkotika i bilen. Så altså, de har ødelagt mit ryg, de har ødelagt mit omdømme. I dag er Liban Abduls suspendering blevet til en endelig fyring. Hans leder i hjemmeplejen er flyttet til et andet job i kommunen. Men Liban Abdul fastholder sin politianmeldelse. Jamen, jeg håber, at der er nogen, der bliver stillet til ansvar. Jeg vil gå så langt, som jeg kan, fordi jeg mener ikke, at jeg har gjort noget forkert. Odense Kommune ønsker ikke at udtale sig i sagen. Du kan i øvrigt læse hele historien om Liban Abdul på vores hjemmeside, hvor du også finder vores minidokumentar om ham. Det er tv2fyn.dk.